Der foreløbig holder sin. Det her er hendes 9. kvartfinale i år. 15 love. Ja, den sidder perfekt. Sådan kan man også bruge en underskruet baghånd. Ja, det er et meget svært slag. Men ved at hun holder siden til så længe, så kan hun presse den ned. Den er ude. 15-30. Ja, Monica Seles 15-30. Oj. Først en dyb, en nede for overhånden, så hun får slået godt tilbage, men så den her meget maskerede stopbold. Det var den, hun trænede i morges inde på centerkorten med Claudio Pistolesi, som er hendes træner. Game Sellers. Præcis Seles. 3 games all. Ja, 3. Hun vil ikke rigtig få det til at hænge sammen, og det er nødvendigt at spillere. Hun laver nogle dumme fejl, når hun har overtaget. Love. Den er altså heller ikke til at finde ud af, at den vil komme. 15 all. Hun holder øje med modstanderen og spiller for langt tilbage på banen, og så skal den jo komme, når man kan den. Og det kan hun. $30-15. Jeg sidder altså også meget over linjedommeren hernede hos Monica Seles. Der var 40-15. virkelig en af de bolde, som var for langt. Man ser, hvor behersket hun slår den sidste forhånd. Hun ved, der er åben. Så kommer den bare diagonalt. Game Spiller. Og partiet til Spiller. Spiller leads 4 games to 3. Det var initiativet i matchen.
får sine servepartier. Love 15. Det er den rutinerede topspiller, der tør banke igennem på den der, som Seles gør der. $30-15. $40-15. Hun bliver presset længere og længere tilbage på banen, Monica Seles. 40-30. Demonstrativt kommer også et stort grønt fra spillere bagefter. Træt af at høre på Monica stønnen. Game Seles. Mathilde Seles er 4. 4 games all. $15 love. Det havde Monica Seles set. Hun var rykket ind i banen og havde nået den uden de store problemer. Også meget langt tilbage, når hun forsøger på den. Hun har ikke Monica Seles tålmodighed i de lange dueller. Hun vil gerne have den afsluttet. $30-15. $40-15.
games, Valère. Number 15. Sådan der. Det var den, vi efterløste. 15-30. Der stykker til. Så er der også modserve af Monica Seles bagefter at serve til forhånden efter så en god returnering. Godt tænkt. Oh. Advantage Seles. Game Seles. Five games old. Men stadigvæk mønstret af Seles må arbejde væsentligt hårdere for at have sine servepartier hjem, end Spirler må. Det mest velvalgte tidspunkt at begynde at drage dobbeltfejlene frem. $30-15.
40-31. Oj. De spiller begge to meget yderligt. Når pointet bliver vundet, så er det på stregerne eller lige omkring. Det er ikke nogen uprovokeret fejl i øjeblikket i hvert fald. Selvforskyldt. Hver gang det bliver servet i lige siden, returnerer hun diagonalt, og så er der åben. Der kommer den ned langs med linjen. Pointet er hjemme. Den kan ikke sidde bedre. Stregen. Og den kan Sampson ikke genkende til. Det er bare at sige tak, Monica, for den mistimer du. 15 år. Oj. Den skulle lige en etage højere op. Det var kun centimeter. Fræk forsøg. Hun har haft held med en af de der forhåndskanoner som servoresonering. Men det er helt tilbage til første sæt. 40-15. Så gerne frem Spirlea der, men kunne ikke komme det. Der var ikke rigtig noget at få frem på. Og vi skal for anden gang i kampen have en tiebreak-afgørelse. Denne gang med Spirlea serverne først. Og det vil sige, at skulle kampen gå ud i et tredje sæt, får Seles den lille fordel at serve først i tredje sæt. Men først en servebold. Det Spirlea. Det er så meget godt point at ligge ud med. Sandelig. Monica Seles ud at løbe. Ej, hvor hun er også, og den skulle have været inde på kroppen af Spirlea. Der kommer den. Stop bolden. Der er kun én ting at gøre. Ind på kroppen. Der åbner hun banen. Let first serve. Første serve om igen. Let berøring. Monica Seles. 2-0. Spiller. Der har været break på første servebold.
Det skal lære. 0-2. Spiller. Spiller førte 3-1 i den foregående tiebreak. Han tabte den ikke desto mindre. 3-1. Det er 3-1 igen. Spiller. Det er 4-1. Spiller. Hvis det var kommet over, så har man sagt, at det havde været genialt. Det er i hvert fald frækt i en tiebreak. Og det nok var mest fornuftigt at spille den dybt diagonalt. Så der er altså et breaker til her på. Der var altså nogen, der holdt i den arm. Spiller. To server. Så spiller Lea nede i den svære ende, og hun kigger op i solen, når hun kaster bolden i vejret. Det er klassespil af Monica Seles. Det er en så presset situation. Det er en god approach at spille Lea. Og så finder hun åbningen. Og det er ikke første gang i den her kamp. Spiller bliver offer for den her diagonal. R4. Et break til hver nu. Spiller. Og så skal hun ind og angribe anden serven, hvis den ikke bliver lang nok. Og fremtvinges et bold. Hun fik aldrig rigtig chancen. Tro på det. Det ser ud som om hun ikke rigtig tror på, at hun kan vinde det her sæt. Kan vi med at bruge benene? Slækker linjerne. Seles spiller ufortrøden videre, selvom der nok var en eller to af dem. Også tilskuernes reaktion, de råber ude. Det er også meget generende. Matchbold til Seles. Vi skal lære selv. Fortjent bifald ned til begge to for en storartet tenniskamp. Underholdende. Velspillet.
Og der var bytte side. Det slår hver 6. spillede point. 6 all. Og det var så en matchbold, hun fik afværget. Det er det skægt med en tiebreak. Hvis hun kommer ind og får fordelen, så er det sætbold. Kan Monica Seles få fordelen, så er det matchbold. Det er åbningen, men hvor er det godt dækket. Ja, 6. Den dækker hun. 7-6 til Spirlea, og det er sætbold. 7-6. Spiller. Thank you. Sætbolden afværget 7-7. 7 all. Den er ude. 8-7. Spiller. Og så er der sætbold igen til Spirlea. Thank you. Der er ikke nogen pardon. 8-8. Hvem skal have sæt eller matchbold her? Spirlea skal have sætbold. Den anden. 9-8. Spiller. Thank you. Quiet, please. Den er ude. Game. Second set. Spiller. Og med 10-8 vinder Spirlea 7 games to 6. tiebreaken. Og andet sæt